Vi har lidt stuff her. De her tins her. Der er 2 packs i. Den her. Enhance. Den er jeg excited for. Jeg har også de her 4. Som jeg lige fandt i dag. Distant Rivals. Men. The Big Finale. Eller The Big One. En Stellar Crown ATB. Jeg har heller ikke rigtig åbnet særlig meget Stellar Crown. Nå, jeg har lagt det i en order her. I en perfect order. Haha. Det er nemlig rigtig spændende det her. Så skal jeg lige logge ind her også. Så jeg selv kan se. Rowlet. Hippowdon. Eradicate. Shaman. No way! No fucking way! Det er en duplicate, men no fucking way. Hvad sker der? Fucking Clefairy igen? Oh my god. What? Jeg har sendt den til grading. Potion. Clefairy. Altså sidste gang der kom i aften lige ved siden af, eller lige bag ved sådan en reverse hollow Clefairy. Så. Glitching. Tyrant. Og Superior. Fint nok. Men ikke rigtig noget vi kan bruge. Sidste Perfect Order Pack. Pokeball. Fuck, det er syret, hvis vi pullede en mere. What? No way! Nå, okay, den ene er en reverse hollow, og den anden er en hollow. What? Fuck, det er et nederen pack. Okay. Så kommer vi til Chaos Rising. Greninjaen. Kommer den? Og så Illustration Rare. Nej. Jeg ville gerne have haft Illustration Rare af den der. Den vil jeg også gerne have. Der er en mega fed Illustration Rare, den her Ampharos. Kakuna. Blizzard. Det er mange af dem, man plejer at se. Men lad os se, om der ikke kommer noget, vi ikke har set før. Ja! Okay! Okay! Jeg snakker lige om det! Yes! Yes! Okay! Let's go! Det var lige præcis den, jeg ville have. Oh my god! Hvordan kan jeg kalde dem, mand? Sidste Chaos Rising. Delibird. Sliggoo. Okay. Ja. Det er jeg sgu alligevel tilfreds med, at vi fik de her 2 ud af de der 3 tins. Distant Rivals. Fedt sæt. Jeg er vild med det. Lavitar.
Rapidash. Det er en fed en. Reverse Hollow. Team Rockets. Blaziken. Okay. Den er ret fed. Jeg har ikke Blaziken i mit Pokédex, nemlig. Den er mega cool. Grimer. Misty's Magikarp. Pichu. Nidoqueen. Jeg tror faktisk ikke, jeg har. Yanma. Det skulle lige have været Mewtwo, der kom der, efter du sagde det. Og en Raticate. Man kan få Mewtwo i det sæt her. Og det er jo den, vi leder efter. Eller Misty Psyduck. Jeg er ret sikker på, det er det her sæt, hvor Misty Psyduck er med. En Misty's Magikarp igen. Mankey. Come on. Please giv mig noget godt i det sæt her. Please giv mig noget godt. Misty Starmie. Meget cool. Grimer. Nej. Satans. Tauros. Lavidar. Kom så med Misty Psyduck. Det kunne være så fedt. Please lad mig kalde endnu en. Lavitar. Og hvad har vi så? Nej. Okay, en Ho-Oh EX. Okay, det er okay. Vi har fået en EX. Hvad skal vi så putte det i? Det bliver sgu bare almindeligt sleeve. Phantasmal Flames. Pormo. Gloom. Dewgong. Sviper. Den var der ikke. Ærgerligt. Zacian. Det kunne altså være fedt at pulle den der Bulbasaur, selvom jeg har den. Men jeg vil gerne trække den selv. Nu købte jeg den jo til et card show. Strange Timepiece. Snuggle. Jeg kan virkelig godt lide Mega Evolution base sættet. Det er virkelig fedt. Xerneas. Kom så. Nej. Okay, en Mega Mewile EX. Også meget cool EX-kort. But not what we wanted. Not at all what we wanted. Jeg har åbnet en ETB af Stellar Crown. En Elite Trainer Box. Og det giver os hele 9 pakker af Stellar Crown. Og jeg har aldrig haft så mange Stellar Crown pakker før. Jeg tror max jeg har haft... Altså jeg tror max jeg har åbnet 5 eller sådan noget i alt. Måske 6. Jeg er virkelig så excited over det sæt her. Jeg har også haft den stående i noget tid, så det har virkelig kriblet i mig at få den åbnet. Nu kommer der lidt andet. Rhyhorn. Mega fed. Crispin. Og en Lilian. Nice. Den har jeg heller ikke. Hvad her? Pansier. Det går lidt igen her. Mewtwo. Okay. Sygt nok. Jeg har slet ikke et Mewtwo-kort, så det her det er ret nice. Jeg vil selvfølgelig gerne have et federe et, men... Dejligt at starte med det der. Og hvad har vi så? Vikavolt. Og en Iron Boulder. Jeg tror faktisk, jeg har det her kort. Jeg har åbnet noget Stellar Crown før, så jeg har noget af det jo. Okay. Så jeg går det lidt igen her. Jeg vil så gerne putte den Bulbasaur. Den er så fucking nice. Another Mewtwo.
En double. En impidimp. Oh, okay. Det var fed nok. Cinderace EX. De er meget fede, de her EX-kort her. Little. Lydian. Ian. Okay, det er et fedt kort. Det er et rigtig fedt kort. Det er super flot. Clink clank. Ej, det er lækkert. Det er ærgerligt. Det ikke er Bulbasauren eller Squirtlen. Men, det er et lækkert kort også. Please. Jeg vil så gerne have enten den Bulbasaur eller den Squirtle. I would love to. I would really love to. Kom så. Kom så. Kom så. Nej. Dammit. Så kommer han igen. I en hollow. Kom så, Squirtle. Er det et tegn, det der? Ikke til Squirtle. Undskyld. Bulbasaur. Let me get that boy. Let me get that boy. Felix. Og så en EX. Come on. Wooloo. Meget sød. Diancie. Slowking. Det er jeg ikke tilfreds med, det der. Kom nu, man! Hoot hoot. Grubbin. Nej. Nej. Nej, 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 nej. Pis. Vi har et forsøg tilbage. Skal det virkelig være last pack magic? Let's do it. Kom så. Last pack magic. Last pack magic. Please. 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 Nej! Nej! Fuck, hvor nederen. Fucking piss, man. Lort. Nå, det var virkelig alt, der var i den ETB der. Det var den her. Lidt skuffet, vil jeg lidt indrømme. Men vi har en. Serie 1 starters, please. Please ikke være. Please ikke være. Ikke være syveren. Ikke være syveren. Ikke være syveren. Nej! Okay. Okay. Det er fint nok. Okay. Ja. Piplup er der. Sådan der. Dagens pool. Lækker nok, at jeg kan få 6 toploaders ud igen. Som sidst. Sådan der.